2015 har stået i fødselsdagenes tegn. Det har været et år, hvor vi har kigget tilbage på økologiens barndom og ungdom, og de resultater og forandringer for landmænd, dyr, natur, miljø, mennesker og samfund, der indtil nu har ført med sig. 2015 var i høj grad også et år, hvor vi har kigget frem. Hvor nye tiltag hos bønder, butikker, borgere har vist os glimt af, hvad fremtidens landbrug, forbrug, genbrug har at byde os. Et år, hvor skinneren til større grøn omstilling på global plan er blevet lagt. Her tænker jeg specifikt på COP21 i Paris og på vedtagelserne af FN's 17 bæredygtighedsmål, som Danmark har tilsluttet sig. Og som godt nok endnu helt afspejler sig i dansk miljø- og landbrugspolitik. Det kan jo komme endnu. Så kommer vi lidt ind på landbrugspakken senere igen. For et år siden vedtog vi en vision i Økologisk Landsforening, der her en verden, der tænker og handler økologisk, til glæde for mennesker, dyr og vores jord. Jeg vil som del af beretningen om det seneste år tillade mig at drømme lidt om en verden, der for 25 år siden, om 25 år, i år 2040, kan fejre ø-mærkets 50 år. En verden, hvor økologisk tanke og handling, måske og forhåbentlig, er et dominerende paradigme, ikke bare i landbruget, men i samfundet som helhed, lokalt, nationalt og globalt. Forleden sagde jeg i toget på vej til en debat med en repræsentant for bæredygtig landbrug i Radio 24/7. Jeg forestillede mig for en stund, at om 25 år er sprøjteførerbevis et marginaliseret valgfag på landbrugsskolerne. Om 25 år er økologi og bæredygtighed obligatoriske fag på alle uddannelsesniveauer. At børn og deres forældre, som selv er børn i dag, ved, hvad det vil sige at holde sunde dyr. At når man tisser ved en gulerod, så vokser den. At madkemi og madsminke er historie. Og at vores ændringer af kosten til mere brød og mindre kød kommer til at få afgørende betydning for civilisationen, bæredygtighed, klimaet og vores egen sundhed. Jeg forestiller mig, om 25 år, så er pesticider historie i samme grad som røgen fra smøgen er det i dag. I toget forestiller jeg mig, at om 25 år er bæredygtighedsagendaen sammen med politisk tanke og handling forhåbentlig en lige så integreret del af dansk politik, erhverv, forvaltning, kultur og dannelse, som ved FN's menneskerettigheder er det i dag. Tilbage til året, det gik. Da vi sagde her for et år siden, havde vi for et alvorligt fokus på foreningsøkonomi. Det handlede om uheldige erstatningssager, vanskeligheder med tab på offentlige projektmidler, og dermed en udhul af egenkapital. Bestyrelsen og ledelsen gik herfra med en klar opgave. Præstere sort tal på kort sigt, sætte pejlemærke for en mere solid bæredygtighed, økonomi og en bæredygtig økonomi i foreningen fremover. Nu er det budgetteret regnskabsoverskud i hus. Tallene skal vi se nærmere på under Torbens fremlæggelse senere. Her vil jeg primært beskæftige mig med den anden del, nemlig bæredygtigheden. For en bæredygtig økonomi hænger uløseligt sammen med en bæredygtig forening. Derfor blev fokus på bestyrelsens arbejde også hurtigt bredere end blot kroner og øre på en bundlinje. Vi søsatte en handlingsplan for at sikre en bedre hushold og konsolidering af foreningens økonomi. I korthed omfattede den reorganisering af økonomi og projektstyring, nyt revisionsselskab, løntilbageholdenhed, fokus på personalpleje og ledelse, og en endelig nedsættelse af en taskforce for at finde nye veje til finansiering. Derudover har vi været udfordret af, at vores direktør, Poul Holmbæk, blev langtidssygemeldt med eftervirkninger af en alvorlig hjernerystelse. Poul har det meget bedre, og vil blive sluset tilbage i arbejde her hen over foråret, og er forventet tilbage på fuld styrke til sommer. I den forbindelse vil jeg gerne takke hele personalet for at bakke særdeles solidt op om hans fravær og løfte af hans opgave. Det gælder særdeleshed Sybille Kyh, og ikke mindst har taget de udfordrende livstag ved Christiansborg. Og et stort tak til Torben, som har løftet opgaven i den daglige og den økonomiske ledelse.
Og så har han godt nok skrevet en eller anden tak til næstformand her, men det kan vi springe over. Tak. Mange af opgaverne er løst, eller vil blive, eller bliver det i 2016. Økonomien taler sit eget tydelige sprog, og i bestyrelsen har vi med baggrund i taskforcens arbejde besluttet at gennemføre en konsulentstøtteproces de kommende måneder for at sætte fokus på foreningens fremtid, udvikling og organisation. Men det kom vi tilbage på sidst på dagen. Processens resultat er naturligvis ikke givet. Man skal klæde os på til en møde, en fremtid, der ikke bliver færre, men hvor der ikke bliver færre, men flere og større udfordringer for økologien. Foreningen har set over sine første 30 plus år været både bæredygtig og har stor indflydelse på udviklingen af det økologiske landbrug, marked og forbrug. Men i takt med, at økologien vokser, skal vi også turde spørge os selv, om økologisk landsforening nuværende sat op er bæredygtig nok de næste 25 år. Er vi brede nok? Favner vi for vidt? Er vi dybe nok? Er vi innovative nok? Og er vi modige nok? Hvad er det rette spor, vi skal forfølge, og hvor for at møde fremtidens behov? I eftermiddag kickstarter vi processen med workshoppen fra strategiarbejde, fra strategipapir til praksis, hvor alle har lejlighed til at give deres besøg med og være med til at klæde økologisk landsforeningen på til fremtiden. En central diskussion er, hvordan vi bedst håndterer og placerer vores solide gammel. Som I ved, kan den kun stå selv, hvis den har tre ben. Traditionelt handler det om landmand, virksomhed og forbruger. Er det fremtiden, eller skal vi til at tænke lidt i lidt anderledes andre baner, hvor vi i højere grad har fokus på, at vi befinder os i det spændende felt med landet og byen, og med jorden og tallerkenen som partner? Er det i samspil mellem landet og markedet og samfundet, mellem erhvervsinteresser, civile interesser og fælles bredere mål, at vi skal spille og definere vores fremtid, de her rolle. Det samspil har mindst tre bundlinjer. Den økologiske, den sociale og den økonomiske. Tilbage til året, det gik. 2015 gennemførte Økologisk Landsforening omlægningstjek for næsten 400 konventionelle landmænd. Og via vores faglige udviklings- og rådgivningsarbejde har vi især haft stor fokus på den frugtbare jord. Og på at give vores rådgivning i en tid, hvor der bliver flere økologiske landmænd og hektar, og hvor forventningerne til økologien er stigende. Sidst på året etablerede vi sammen med Jysk Landbrugsrådgivning et fælles selvstændigt rådgivningsselskab, Økologirådgivning Danmark, forkortet ØRD. Her har vi samlet 18 konsulenter i landets største økologisk rådgivningsselskab, med det mål også at være det bedste. Vi har sikret et stærkt og attraktivt fagligt miljø. Vi tror på, at vi herigennem er den bedste partner for landmændene, og at vi vil være i stand til at tiltrække og fastholde de dygtigste medarbejdere. Samarbejdet giver blandt andet mulighed for at tilbyde drift økonomisk rådgivning med økologisk afsæt, som har været et stort ønske længe. Landbrugsafdelingen i Økologiens Hus tæller fortsat 15 ansatte, som har ansvaret for foreningens faglige udviklingsprojekter og samarbejde med landmændene. Dermed har vi en stærk udviklingsmotor for det økologiske jordbrug. I kan finde Landbrugsafdelingen og rådgiver for ØRD ude i forhallen og se og snakke om resultater fra nogle af de aktiviteter og eventuelt komme med nogle nye idéer til, hvad der skal arbejdes med. Retter vi blikket mod de markedsrettede aktiviteter, så er der i 2015 på mange områder sat nye standarder. Først på året lancerer Coop sin strategi om fordobling af økosalt efter en meget spændende sparring med Økologisk Landsforening. En strategi, som har været med til at ændre dynamikken for prissætningen af de økologiske fødevarer og booste salget ikke blot i Coops butikker, men regn rundt i dansk detailhandel. Markedet er i det hele taget inde i en forrygende udvikling, og vi kan glæde os over, at foreningen nu har 180 virksomhedsmedlemmer, og at mere end
1500 store køkkener nu anvender det økologiske spisemærke i guld, sølv og, eller bronze, som foreningen har udviklet og driver sammen med Fødevarestyrelsen. Når der holdes messer, fylder foreningen og vores medlemmer gerne en hel halv med økologi, som her på Food Expo i weekenden, med 95 udstillere og et enormt besøgstal. I februar deltog 49 virksomheder i et rekordstort eksportfremstød på Biofag i Nürnberg, hvor den globale økologi kunne fejre fremgang i både mark og marked, og hvor Danmark stadig indtager en global førsteplads med verdens højeste økoandel i indkøbskurven. En 250.000 danskere herunder to generationer fra kongehuset var med til at lukke økokøerne på græs i foråret. Og i september deltog mere end 60.000 i det økologiske høstmarked. Store begivenheder, som vi driver i fællesskab med blandt andet mejerierne og de involverede landmandsfamilier. Events, der udgør en ærlig og uvurderlig nærkontakt mellem to af skamlens ben. Bunden og borgeren, og med virksomhederne som partneren. Tillad mig kort at vende tilbage til min tankeflugt under togturen forlængen. Gav vi om Økologisk Landsforening om 25 år er en organisation med en kreativ team, som arbejder med økologi og bæredygtighed på tværs af de traditionelle sektorer eller siloer i en verden, hvor landmænd, fødevareproducenter, køkkener og borgere forstår at arbejde med recirkulering og nul spild af samfundets organiske ressourcer. Måske er der flere kløvergræsmarker, sammenhængende småbiotoper og trampestier med mennesker på søndagsture. Måske ser man flere dyr af utallige arter og racer i det fri og på Danmarks naturarealer. Måske har jorden fordelt sig mere harmonisk i mere harmoniske bedrifter, og landbrugsstrukturen udvikler sig med avancerede samarbejdsformer, der både levner plads til selvbestemmelse og til sunde arbejdsmiljøer for ejere og ansatte i alle aldre. Forhåbentlig har Økologisk Landsforening fortsat en meget fremtrædende offensiv rolle i at udvikle og udbrede bæredygtige normer for landbrug og mad, som er til nytte for samfundet. I en organisation, hvor vækst handler om at skabe værdier, forvalte og beskytte naturressourcer med evnen til at samtænke mange dagsordener og bundlinjer. Måske er betegnelsen konventionelt gledt lidt ud af landbrugssproget, fordi økologi er blevet normen, og konventionerne så læses under forandring. Måske er foreningen en interesseorganisation, som ikke alene repræsenterer spydspidserne af bønder i det danske landbrug, der er for mere end 50% vedkommende af ø-mærket, men også alle de meget kritiske og krævende virksomheder, køkkener og borgere, som vil løfte økologien. Gennem hele året har vi hørt og set Arla, Friland, Coop og virksomheder i det hele taget efterlyser flere økologiske landmænd. Markedet trækker alt, hvad den kan. Og i 2015 måtte Natur- og Erhvervsstyrelsen åbne for en ekstra ansøgningsrunde for omlægning for at imødekomme efterspørgselen fra landmænd. Værdien af den økologiske fødeservice-sektor er tredoblet over år. Eksporten mangedoblet, og detailmarkedet har øget sin vækst med 12% i 2015. Vores egen fødevarerådgivning har gennem årene været med til at udvikle og sende mere end 300 nye højkvalitets økovarer på markedet. Og dansk økologi hyldes af internationale indkøber for sin høje kvalitet, troværdighed og design. Lokal og direkte salg vokser markant. Samlet set udgjorde de økologiske landmænds markkarriere en værdi på 11 milliarder kroner i 2015. Det svarer til en vækst på 52%, siden VK-regeringen i 2009 satte sit mål om en markedsdrevet fordobling af det økologiske landbrug. Økologisk Landsforening forventer, at det økologiske marked vil vokse til en værdi på 19 milliarder kroner i 2020. Hvorfor Venstre-regeringen droppede et fordoblingsmål og tydeligvis ikke ønsker at høste frugten af at nå sin egen målsætning, det må guderne og Lars Løkke vide. Markedsudvikling og afregningspriser, driftsresultater og omlægningsinteressen peger alt sammen i samme retning. Det kan betale sig at parkere markedsbrøjten, både for landmanden og for samfundet.
Men udviklingen er ikke et passivt resultat, men skyldes en meget aktiv politik. Markedet er, uanset hvordan man vender og drejer det, ikke en naturlov. Og slet ikke, når det drejer sig om at dreje kursen på landbrugets supertanker. Vi opfordrer på det kraftigste regeringen til at genoptage fordomningsmålet, og vi arbejder netop nu på at smidiggøre tilskudsordningen til økologiske arealstøtte, så de likviditetsudfordringer, der i dag nogle gange er forbundet med at lægge om, ikke skal være en barriere for, at landbruget kan følge med øko-efterspørgselen. Den 19. november var finanslovsaftalen på plads. Det blev ikke en økologisk finanslov. Og flere af de ordninger, der var til økologi i finansloven, de blev efterfølgende omdirigeret til at finansiere økologisk arealstøtte. Midlerne blev taget fra økologerne selv. Det vil sige, at de blev tilvejebragt ved at skrue ned på investeringsstøtteordningerne og indsatser til faglig udvikling og markedsfremme. Til gengæld indeholdt aftalen som igen rigtig mange penge til at kompensere for virkningen af de konventionelle landbrugs lempelser i kvælstofreglerne. Senere den 22. december faldt landbrugspakken på plads lige før juleferien, og det var reelt landbrugsfinanslov. Vi har i Danmark meget bevidst anvendt landdistriktmidlerne til at finansiere en udviklingsstrategi for økologisk landbrug. En push-pull-tænkning ved at få markedet og afsætningen til at spille sammen med faglig udvikling, investering og omlægning. Denne strategi er med pakken imidlertid sat i brug. Fremover vil regeringen alene bruge landdistriktprogrammet til at finansiere den økologiske arealstøtte i forbindelse med økologi. Med landbrugspakken skal der nedsættes økologiske erhvervsteam, som vi nu har til gode at se, hvordan det kommer til at fungere. Landbrugspakken siger, at økologi er godt for kvælstofreduktionen, drikkevandsbeskyttelse, øge dyrevelfærd og kan fremme vækst og udvikling af arbejdspladser i de landdistrikten. Men Eva Kjær Hansens interesse for økologi var især fokuseret på eksportfremme og ikke møntet på økologi som et bud på en fremtid for det danske landbrug. Spørgsmålet er, om det ændrer sig med den nu femte fødevareminister i min tid som fødevareformand. Vi kan naturligvis ikke være begejstret for, at vores beskedne kvælstofforbrug og fravær af pesticider kan bruges til at øge forbruget andre steder. Det er ikke en holdbar måde at tilrettelægge landbrugspolitikken på. Jeg havde i søndags lejlighed til at tale grundigt med Esben Lunde Larsen i flere timer under vores rundtur og efterfølgende frokost på Food Expo. Der er ikke to minutter, som er ens, men rammerne med især landbrugspakken ligger fast, og med aflysning af en mulig tillægspakke, så er økologien ikke højst på dagsordenen, selvom sympatien ikke savner til retorikken. Men jeg ser frem til vores samarbejde. Selvom signalerne fra Christiansborg er til kan tegne et andet billede, så er jo interessen også stigende blandt politikerne. Ikke mindst i kommunerne. Igennem en årrække har vi bistået kommunerne i at motivere og oplyse landmænd i natur- og drikkevandsområder om øko-omlægning. De første år var økologien primært et miljøpolitisk værktøj for kommunerne. Men på det seneste har samarbejdet i flere kommuner udvidet sig til også at dække det erhvervspolitiske område og borgerinddragelse. Lejre Kommune viser vejen. Økologiske landbrug, fødevarevirksomheder og andre aktører inden for det, man kan kalde den økologiske fødevareklynge, bliver en integreret del af kommunal erhvervs, vækst og jobstrategier. Og til trods for, at også den nationale målsætning om 60% økologi i offentlige måltider også er væk, så fortsætter interessen for køkken- og kostomlægningen ude i de kommunale køkkener med stor kraft. Og tydeligt illustreret ved søsætning af foreningens nye og fjerde medlemsgrupper, de professionelle køkkener. Økologien vil fremad på rigtig mange fronter.
Det er glædeligt for borgerne, og det er glædeligt for bønderne. Men det gør også i forvejen presserende udfordringer endnu mere presserende. Samtidig med økologiens voksende udbredelse også er med til at rumme nogle af løsningerne i sig selv. To af de største udfordringer, vi står med som sektor, er generationsskifte og jordens frugtbarhed. I foreningens strategi har vi fokus på næste generation af økologiske landmænd. I 2015 har foreningen etableret et ungeråd, som består af 8 mennesker, som alle er i gang med en uddannelse inden for landbruget eller på vej til etableringen. Formålet er at få input og sparring fra næste generation. Ungerådet holder møder efter samme koncept som vores fagudvalg og kan også komme med input til en række af foreningens øvrige indsatsområder. I første omgang til og med 2016. Vi kan ikke hjælpe næste generation via uden at involvere næste generation. Hvem ved, måske bliver ungerådet en fast del af vores udvalgssystem. Indsatsen omkring næste generation hænger nøje sammen med indsatserne i projektet Det Samfundsnyttige Landbrug, der er støttet generøst af Villumfonden. Gennem projektet har vi været med til at søsætte Danmarks første sjæremælkerkonstallation i Nordjylland, sammen med 2 unge landmænd og en gavet økolog, og endnu et er på vej. Samt økologernes innovative jordaktier har haft overvældende succes og skabt stor opmærksomhed. Biodynamikerne i Sønderjylland og AP Pension gik en ny vej for investering af pensionsmidler. Og både blandt projektets 10 cases og andre steder sker der typery i en ellers mere eller mindre fast frosset generationsskifteproblematik. Den anden store udfordring, det frugtbare jord og recirkulering af næringsstoffer, har også haft sin egen indsatsområde i foreningens strategi. I 2015 har vi bistået i tilblivelse 2 nye økologiske gårdbiogasanlæg. Adskillige af landbrugsafdelingens udviklingsaktiviteter har haft kompost, levende jord, recirkulerings- og omdrejningspunkt. Og på efterårets økologikongres satte vi en massiv fokus på kulstofspænding, humus, frugt og frugtbar jord. Vi er ikke i mål, men vi er i gang med en indfasning af 100% økologisk gødning. Økobiogas kan blive en hjørnesten i det bæredygtige landbrug og samfund. Og den øgede omlægning til økologi, vi ser i disse år, betyder, at mængden af økohusdyrgødning og udbredelsen af økologiske husdyrbedrifter vokser. Men det gør det ikke alene. Vi skal videre med beslutningen om at udfase. Men vi er enige med økologisektionen i Landbrug og Fødevarer om at udfase. Og der ligger klare svar og muligheder for forbedringer, både i form af sædskifter, efterafgrøder, jordbehandling og i at finde og udnytte samfundets ressourcer effektivt. For nuværende skal vi fortsat have fuld strategisk fokus på at tilvejebringe og facilitere alternative kilder til økologiske næringsstoffer. Målet for en endelig indfasning af 100% økologisk gødning her i 2022. Det forpligter. Det skal være det naturligste i verden, at vi får gravet dybt i vores økologiske DNA og fundet hele vores humustænkning frem. Det er måske det hul, vi kom ned i. Økologien er ikke mindst født ud af en dyb anerkendelse af jord som en levende medium, hvor vores evne til at pleje og passe livet under overfladen er det, der gør os til økologer. Det er jorden, der skal gøes, og ikke planten. Er det noget, vi nogle gange har glemt? Vi kan blive bedre. Dyrens afgræsning og deres skøning kan fordeles bedre. Fremtiden er ikke reservat for dyr og husdyrløse øgemarker. Fremtiden er harmoni. Verden over er mantraet jord, muld, frugtbarhed og bærekraft. Og det er her, vi skal være verdensmester også. Så er vi godt halvvejs.
Da jeg stod på toget og gik den sidste stykke til Rejthus forleden, tænkte jeg også på, om Danmark om 25 år måske har en harmonisk balance i sin samlede husdyrproduktion. Om dyrene er blevet bedre som frugtbarhedsmotor, i takt med, at de er blevet færre, men også bedre fordelt. Er vi kommet tættere på et 80-20 forhold mellem brød og kø i vores diæt og vores produktion? Bliver samfundets næringsstofsmæssige sammenhæng betragtet som et husdyrbedrift, der bidrager med gødning til maden? Er slam ikke længere slam, men en værdsat ressource, der understøtter en cirkulær økonomi, hvor økologi har en central placering? Vi skriver nu 2016, og verden leder efter og udvikler bæredygtige løsninger på alt fra energi til mad og shampoo. Måske er det ikke for mig at sige, at vi står på dørtærsklen til et bæredygtigt hedens tidsalder. Som økologer og jordbrugere, som borgere og forbrugere, skal vi fortsætte med at finde bæredygtige svar og løsninger. Vi er kommet langt, men vi er ikke i mål. Fremtiden handler om bæredygtighed på mindst tre bundlinjer. Den miljømæssige, den sociale og den økonomiske. Og det handler om at opnå den bæredygtighed både lokalt og globalt. Det handler om genbrug af ressourcer og jordbrugets leverance til samfundsgoder. Det handler om arbejdspladser lokalt, om grundvandsbeskyttelse, naturbeskyttelse og forvaltning. Løsning af sociale opgaver og ikke mindst klimaforvaltning. Netop i relation til klimaet, så fremlagde vi sammen med Landbrug og Fødevarer i 2015 et forslag til klimakrav i økologibekendtgørelsen. Blandt andet naturinitiativer og et minimum af kulstofbinding i sagsskifter. EU-kommissionen tog det ikke med i deres forslag til en revideret økologiforordning. Det gjorde nogle af parlamentsmedlemmerne til gengæld i deres forslag. Men det blev stemt ud af Landbrugskomiteens rapport om økologiforordningen. Derfor er det nu op til Danmark at tage et nationalt initiativ, der kan danne forbillede for resten af EU og sikre klimaudviklingen i økologien. I mark, stald og drivhus laver danske økologer flere og flere klimatiltag, og de første klimaneutrale økohusdyrbedrifter findes allerede. Det er på tide, at ø-mærket følger og spiller med. EU's økologiregler, økologiforordningen, står som bekendt over for en revision. Processen er uhyre kompliceret, men de afsluttende forhandlinger er i gang. Forventningerne er lige nu, at en revideret økologiforordning træder i kraft i 2017. Og det kan betyde, at den årlige økologikontrol besøg erstattes af krav om kontrol mindst hver 30. måned, suppleret med risikobaseret kontrol. Her ønsker vi at fastholde en årlig kontrolbesøg. Der forventes også, at der kommer større fokus på, at der ikke må optræde stoffer i økologiske produkter, der ikke er tilladt at anvende økologien. Her ønsker vi at fastholde den eksisterende system baseret kontrol, fordi det øvrige landbrug og hver adfærd aldrig må blive det økologiske landbrugs byrde. Og det betyder, at varer importeret uden for EU skal leve direkte op til EU's økologiregler, og ikke som i dag alene op til regler, der sidestilles med EU's økologiregler. Her finder vi det ikke rimeligt at skifte til krav om, at importerede produkter skal overholde EU's regler direkte. Derfor anbefaler vi sammen med Landbrug og Fødevarer Danmark at stemme nej under afstemning i ministerrådet. Vi mener ikke, at EU's kommissionens ministerrådets forslag vil bringe økologien via sammenholdt med i dag, vurderet ud fra det økologiske indhold. Økologisk Landsforening havde gerne set, at der var et naturinitiativ, et klimainitiativ, bestemmelse vedrørende emballage samt transport og slagtning, som vi kender det i brancheaftalerne. Det er på nuværende tidspunkt vanskeligt at forudsige om, og hvordan der vil komme ændringer i de regler, som økologisk landmand og fødevareproducenter forholder sig til i deres hverdag. Økologien skal vire og forfølge bæredygtigheden på alle niveauer.
Vi har skabt det økologiske landbrug ud fra et sæt principper og et ønske om at finde en anden og ny vej. Vi har evnen at udvikle et økologisk jordbrug, der på mange fronter er til nytte for samfundet. Sidste års vinsyntese for Eichhoffs dokumenterer dette, men også at vi kan blive endnu bedre. Vi har netop set en undersøgelse, der viser, at den økologiske måde at holde svin på er en effektiv løsning på MRSA-problematikken. Medicinforbruget er meget lavt, og vi har i dag helt antibiotika-fri økologiske husdyrbedrifter. De er frontløbere, nutidens undtagelse, men måske vil den type bedrifter om 25 år være reglen. Det vil være overordentligt samfundsnyttigt. Mens det øvrige landbrug ser frem til mere gøden, så arbejder Økologisk Landsforening for, at landbrugspakken kan bruges til at skabe væsentlige regelforenklinger, fjerne chikaneregler og give bedre mulighed for vækst i det økologiske areal i husdyrfattige områder, som bedre er i gang til at drive stalddørssalg og små fødevarevirksomheder. Vi arbejder for, at økologiske landmænd kan få deres miljø og regler afsat i det økologiske regelsæt, og at økologisk landmand også skal opleve, at de anses for i relation til EU's landbrugsstøtte. Vi arbejder målrettet på, at økobedrifter kan medregne hele deres areal, når gødningsloftet kontrolleres, og at hele areal kan tælles med i grundbetaling og økologi og økologisk arealstøtte. Det vil være en forenkling, der kan mærkes. Men for os handler det ikke kun om forenkling. Det handler også om ligestilling. Om at blive vurderet en til en. De konventionelle landbrug forventer en indkomststigning som følge af landbrugspakken, fordi de må gødske mere. Det er en stigning, som vi økologerne ikke har fået andel i, og samtidig med at væksten i det økologiske areal er en af forudsætningen for at lempe kravene til det økologiske landbrug. Hvis vi skal have en fair konkurrence mellem økologi og konventionel landbrug, og lade økologien være markedsdreven, så bør det konventionelle landbrug og dets forbrugere selv betale alle omkostninger ved at dyrke arealerne med mere gødning og pesticider, hektar for hektar. Hver produktionsform og hver landbrug må svare sine egne omkostninger. En landbrugspakke, der ensidigt har fokus på højere udbytte, mere kvælstof og flere husdyr, er simpelthen umoderne. Til en fremtidsrettet forretningsmodel for dansk landbrug hører, at mange mål skal forfølges samtidig. Det er det, økologien er født til, og derfor skal økologien ligestilles og sidestilles. Og fremmes som et markant mål for at sikre fremtidens sunde fødevareproduktion, baseret på en rationel forvaltning af naturens ressourcer, og dermed netop det, som vores jord og biologiske system kan tilbyde. Det er det, bondekunst har handlet om til alle tider. Og for lige at knytte endnu en kommentar til landbrugspakken, så ligner den miljørettede regulering efterhånden mere og mere kejserens nye klæder, og i værste fald en tikkende bombe om dansk miljø- og landbrugspolitik. Men det er nok en holdning, vi står ret alene med. Hvis regeringen får ret i forventninger til, at en målrettet regulering er på plads om 3 år, så kommer den til den tid senere regering til at gå ud til alle landmænd med sårbare jord og fratage dem gødningsrettigheder, de nu har fået med landbrugspakken. Ingen kender udformningen eller omkostningen ved målrettet regulering ordentligt. Og så forholder den sig kun til kvælstof. Men hvad med fosfor, jordens kulstofindhold og anvendelse af pesticider, naturen i landbrugslandet og klimagasser fra øget gødskning. Det er det, en moderne fremsynet landbrugspakke og miljøregulering skal adressere. Jeg har talt om ligestillingsproblematikken. Den rækker langt ud over landbrugspakken. Den intensive landbrugsproduktion har ikke indregnet en stor del af de omkostninger, som er forbundet med produktionen og konsekvensen af den. Der er langt fra den reelle pris, som forbrugeren betaler for den billige flæskesteg i supermarkedet, og ubetalte regninger, som sendes via til borgerne via skattebilletten. Det er konkurrenceforvridende og langt fra ligestilling. Det er en udfordring.
Vi går nu ind i fjerde sæson, dyrkningssæson, hvor omkostningen til brug sulfakap for forureningen hænger på landmændene, der intet har med brugen af giften at gøre. Hele risikoen for forureningen hviler på frugt- og grøntavlernes skuldre, og ingen aner, om deres æbler, grønkål, persille eller pære for næste års høst ender med at må kasseres uden erstatning. Det strider mod enhver retsfølelse og strider direkte imod forurener betaler princippet. Det er heller ikke ligestilling. Hvis pro, sulfur og karp ikke kan styres, så er det kun et forbud i en reel løsning. Flere stemmer i landbruget siger, at man ikke kan undføre pro, sulfur og karp. Jeg kan da sige, at her i dag kan se de første par hundrede klare sig helt godt uden. Indtil et forbud kan gennemføres, skal der placeres en erstatningsansvar og en erstatningsorden, så det ikke er uskyldige landmænd, der står med regningen. Der er på en gang både plads til og alvorlig brug for ligestilling mellem økologisk og konventionelt landbrug. Og der er brug for balance. I stedet hvor verden i sandhed har brug for mere balance i forholdet mellem animalsk og vegetabilsk protein i landbrugets output og forbrugernes input. Den vestlige verdens landbrugs- og forbrugskøkultur udgør et kæmpe problem for at producere mad nok til kommende generationer, og især for en balanceret global fordeling af kalorier. Energitabet i kagen fra jord til bord, som indbefatter milliarder af dyremave, er ganske enkelt for stort. Økologien beskyldes for at medføre sult på grund af lavere udbytter i vores del af verden. Argumentet her er, at flere naturareal derfor skal inddrages til produktion af den samme mad. Det var også tilfældet i min debat med repræsentanten fra Bæredygtig Landbrug. Men det er fra Danmark ikke de økologiske husdyr, der ligger på slag på 700.000 hektar i Sydamerika til produktion af GMO-majs. Nej, det er GMO-søjer. Vi tror ikke på, at vi kan eller skal køføre verden som i dag. Der er ikke jordkloden nok til det. Fremtiden er lige med lavere husdyrintensitet, spredning af dyrene og flere arealer frigjort til vegetabilske fødevarer. Økologien viser allerede vejen, og selvom vi nu ikke matcher den ideelle fordeling mellem brød og kø, så viser de økologiske tallerkener vejen. Økologiske forbrugere spiser mindre kø og mere vegetabilsk. I køkkenomlægningen er de dygtige håndværk parret med mindre kø, mere sæsongrønt og afskaffelsen af splid med til at sikre dette. Tallerken rummer en stor forandringskraft. Kigger vi på foreningens eget arbejde de steder i verden, hvor man står med sultproblematik tæt inde på livet, så viser erfaringerne, ligesom utallige globale FN-rapporter, der også er de økologiske jordbrugsmetoder, er med til at øge ikke bare udbytter og indtjening for bønder og lokalsamfund, men også med til at styrke jorden og gøre det mere robust over for konsekvenserne af klimaforandringen. Økologien er en del af løsningen på mad nok udfordring, ikke en del af problemet. Da jeg forlod radiostudiet og fortsatte til et møde i Christiansborg, funderede jeg lidt over, om en større del af landbruget om 25 år må være mere bæredygtig af gavn end af navn. Det håber jeg. Og i så fald er det nok at arbejde foran os. Og vi har fat i en lang ende. Økologien rummer i sin grundvold svarene på morgendagens landbrug og løsningerne på en række af samfundsudfordringerne. Fremtidens landbrug er et bæredygtigt og et samfundsnyttigt landbrug. Det er økologisk bæredygtigt, fordi muld, miljø, biodiversitet og liv går hånd i hånd og sikrer en harmonisk udveksling af ressourcer mellem by, land og natur. Det er økonomisk bæredygtigt, fordi det sikrer en stabil og værdig indkomst for landmanden, uden at sende omkostningen videre til samfundet og kommende generationer. Det er socialt bæredygtigt, fordi det levner plads til mennesker i alle led, til deres indkomster, til kommende generationer og til at lade forebygge og sikre det gode liv. Økologisk landbrug skal være bæredygtigt og samfundsnyttigt.
Og det er det. Og det er det, når det bidrager positivt på alle tre bundlinjer på en gang. Må ikke fremtidens landbrug er økologisk landbrug. Så for det samme beretning, og så vil jeg bare lige også bruge anledningen til at takke igen alle vores sponsorer, både her i dag, men i det hele taget her igennem året, for at være med til at hjælpe økonomi på plads. Og tak, en stor og kæmpe tak til foreningens ansatte, for at have virkelig har stået foran og gør en forskel her, til at vi kom i mål. Og så er jeg tak til bestyrelsen for en masse gode diskussioner, og jeg er med at ligesom bibeholde den fremadrettede fokus. Og også en stor tak til alle økologerne i Landbrug og Fødevare for et godt samarbejde, som vi ser frem til jer. Yderligere forstærk. Og igen en stor tak til Jysk for at gå med i det og udvikle det nye rådgivningsselskab. Og ellers vil jeg sige tak for ordet.